Med universalsakse kan du klippe oppe, nede og inde. Fiskars universalsakse gør det nemt og sikkert for dig at beskære i højden uden brug af stige. Men universalsakse gør det også nemt at beskære ved jorden i en ergonomisk korrekt arbejdsstilling. Universalsaksene har indvendigt snoretræk, så slipper du for at snorene vikler sig ind i grenene. De anvendte materialer er super stærke og lette, så beskærarbejdet bliver en leg. Det fleksible hoved giver dig mulighed for nemt at indstille saksen til den vinkel, som passer til opgaven. Saksehovedet er rustfrit stål og har skarpe klinger, som sikrer et rent snit. Den øverste klinge har klipletbelægning, som sørger for, at planterester ikke klæber til klingen. Har du brug for at nå ekstra højt, findes der en model med teleskopskaft, som kan justeres helt op til 4 meter. Du kan uden værktøj montere en sav eller en frugtplukker. Med saven kan du ubesværet klare selv tykke grene i store højder. Fiskars sortiment af universalsakse og tilbehør giver dig alt, hvad du skal bruge for at beskære buske og træer. Topsaksene er i lette og stærke materialer, praktisk indvendigt snoretræk, skarpe og justerbare klinger, en model med teleskopskaft og en model med lange klinger til klipning af høje hække. Praktisk frugtplukker findes som tilbehør og sav til tykke grene.